Velkommen til den her video, hvor jeg vil placere de indvendige døre i de indvendige vægge. Det er faktisk sådan, at Revit godt kan finde ud af, hvad der er indvendigt og udvendigt, fordi man tildeler den det, man kalder en function. Så lige klikker på sådan en indvendig væg, så vil man kan se, at typen, det er det. Alle de vægge der, det er af samme type. Så hvis jeg klikker herop, så er det den samme type, der ligger herop. Man kan også se, at navnet er den samme. Så hvis man skal ret i typen, det vil sige, det der har en betydning for alle de vægge, der nu er indvendige her, så er det op under Edit Type. Så hvis jeg skulle rette noget i det, jamen så er det herinde, det foregår, så vil den rette alle de vægge. Egenskaberne for alle de vægge er samme type. Nu går jeg ind og klikker på væggen her, og så kan man se, at herinde der er nogle, det man kalder parametre. Og der er mange, men en af dem er den, der hedder function, og her der kan vi se, der står interior. Så den måde ved Revit, at det er en indvendig væg. Jeg kunne også give den funktion exterior, så vidste den, at det var en udvendig væg, og det samme kunne jeg gøre med nogle af de andre parametre herinde. Jeg siger lige cancel til det. Jeg vil ikke komme så meget mere ind på væggene her i denne her øvelsesopgave. Det kommer jeg ind på senere, hvordan man bygger væg op. Nu er det dørene, vi skal have sat ind. Vi lader den bare stå til Detail Fine hernede, og det hænger lidt sammen med, at den dør, vi går indvendig dør, der er her, den er måske ikke lige, som jeg gerne vil have den, og derfor vil jeg nok også senere hen vise, hvordan man kan rette udtrykket på en dør, sådan så at fejl ikke opstår, men at vi får minimeret fejlene. Nok om det lige her, og grund til, at jeg nævner det, er fordi det opdagede jeg, da jeg sad og satte døren ind, at der er forskel på, hvordan den her dør ser ud, alt efter om det står i fine eller står i coarse hernede. Og det er fordi, normalt vil man arbejde i det, der hedder coarse hernede i detail level, når vi er i dispositionsforslaget. Og så vil man gå måske øje op i detail level, efterhånden som vi begynder at få lag ind i vores vægge også. Det har vi ikke nu. Der er kun én indvendig dør. Det er denne her. Og den kan jeg, lige så snart jeg rammer en væg, hvis jeg starter nede fra at gå op, så åbner den nedad. Hvis jeg går op fra og ned og rammer væggen, jamen, så kan man se, at den åbner opad. Rammer jeg en anden væg, så er det på den måde, så vi kan altså tilknytte det hvilken som helst væg. Også udvendige vægge, selvom væggen har vi lige fået, eller selvom døren her har det, der hedder en funktion, der hedder interior. Så kan vi sagtens sætte den på en exterior wall. Uden at få en advarsel endda. Altså, der kommer ikke en advarsel op og sige, at det her det er en indvendig væg, du nu sætter på en udvendig, eller en indvendig dør, du nu sætter på en udvendig væg. Så kigger på tegningen. Tegningen her, så kan vi se, at der sidder døre. Der og der. Og det er den samme type dør, så det er jo selvfølgelig dejligt nemt. De er 910 brede og sidder 100 mm frem. Og ser ud, som de gør her. Der skal sidde en dør her. Den skal være indad, og så kan jeg flippe den ved at trykke på mellemrumstasten. Læg mærke til, at målet for neden, der står 100. Så skal der sidde en herovre. Den skal gå ud af. Den skal også sidde 100 fra. Det gør den nu, og så venstreklikker. Så skal der sidde en herover. Den skal også sidde 100 fra, og den skal gå indad, så det er meget lige det samme, som vi havde før. Så den placerer jeg her. Når der står 100 op i den blå tal deroppe, så venstreklikker. Så er der en her, der også skal være 100 fra, men den skal pege nedad. Så der starter jeg nedefra. Flipper en gang. Og her der kan vi se, at den vil gerne målsætte for den næste dør herhen. Jeg tror, jeg sætter denne her først, der er heroppe. Se om det går lidt bedre. Det gør det. Sådan der. Skal jeg placere en nærmest symmetrisk. Og læg mærke til, at der vil den målsætte over for den her, så jeg har lidt svært ved at placere den lige præcis. Så har jeg en anden måde at gøre det på. Jeg ved, at den der skal være spejlet omkring den væg her. Så jeg tager nu fat i denne her. Men jeg vil gerne have målene på, inden jeg gør det, fordi så sparer jeg noget tid. Der er ingen grund til at gøre tingene to gange. I kan se her, der er et mål, den er 100 mm, og så er den 910. Så det tager jeg lige og målsætter. Jeg målsætter for den kant. Og der skal jeg altså ind og ramme kanten, altså hul, målet. Sådan her. Og placere målet. Så skal jeg en dør med ind til. Så markerer jeg, starter herfra.
fordi det er kun det, der er inde i firkanten her rammer. Hvis jeg startede herovre fra venstreklikket, kørte den vej, så ville den tage alle væggene med os. Så jeg kunne selvfølgelig starte heroppe fra og gå ned på den måde her. Det ville også være fint nok. Men den her vej, så ved jeg kun det, der er inde i, og da væggene ikke er delt op i bidder, så vil den kun tage, der er det herinde. Det skal I prøve nogle gange. Jeg kører fra venstre mod højre. Alt det, der er inde i firkanten, det bliver valgt. Altså fra højre mod venstre, så er det det, jeg rammer, og fra venstre mod højre, så er det, der er inde i. Så der er to måder at gøre det på. Når jeg har markeret det, så kan jeg vælge funktionen heroppe, der står Mirror, Pick Axis. Der er bare ikke nogen akse her på den led. Men det er sådan, at Revit kan faktisk finde midterpunktet af den linje, eller væg, der er her. Så jeg går op og vælger den her Mirror Draw Axis. Og så tager jeg starter, og så går jeg ned ad, indtil den vælger en trekant. Jeg kan også starte nedefra og gå op. Så når den laver en trekant, så venstreklikker jeg. Så flytter jeg musen enten mod højre eller mod venstre. Det er ligegyldigt. I må bare ikke flytte den op eller skævt. Det skal være enten, altså horisontalt. Og så venstreklikker I en gang til. Så vil den placere denne her med mål det eksakt samme sted. Og så har jeg så fået placeret den del af det. Så kan man sige, jamen nu hvis man havde lavet en dør her, så laver den jo et hul her. Vil jeg stadigvæk kunne gøre det samme? Ja, det ville jeg kunne. Så nu prøver jeg lige at sætte en dør i ekstra her. Den skal vende opad her og gå indad. Sådan her. Der mangler en dør her. Jeg kan ikke komme derind. Så højreklik. Create similar. Den skal gå ud af. Flip ned. Og her der kan jeg se, der var den helst ikke målsat ud fra det punkt, der er her. Så jeg placerer den lidt på øjemål. Og så ved jeg, at jeg skal jo målsætte den bagefter, så jeg målsætter herfra. Dertil. Og dertil. Og her kan jeg så se. Ja, den er ikke 100, så jeg klikker på målet der, og så bliver det her blot. Når det er blot, så kan jeg klikke på det der og skrive 100. Og enter. Så nu er den rigtig placeret. Så målsætter jeg de resterende. Derfra, dertil og dertil. Placerer målet. Her. Der. Læg mærke til, når I starter herude, så rammer den ligesom en linje, og det er, altså når jeg gør fra venstre mod højre, og så venstreklikker I, går igen, der er en midterpunkt, det skal vi ikke ramme, så rammer vi et andet, det skal vi heller ikke, så det er helt ud til højre her, og placerer målet. Her, der, der. Så er der mål på alle dørene. Alle de indvendige døre er placeret. Og det var, hvad jeg vil vise i denne her video.